Hvad er det, du laver? Jeg danser. Hvorfor? Det er da mærkeligt. Jeg har fået besked på, at jeg skulle danse. Hvorfor? Hvorfor står du og piller næse? Det er da klamt. Fuldstændig ligeglad med det hele. Okay. Er du ikke også ligeglad? Fuldstændig ligeglad. Det rager mig en papand. Simon, jeg synes, det er lidt hårdt at sidde på. Jamen, hvad laver du? Nå, var du der? Jamen, hvad laver du? Ja, undskyld, jeg troede, at stolen var ledig.